Hej og velkommen til mit fyrgeri 2019-2020 til Jeg vil lige starte med at putte et billede hen over skærmen Hvor I kan se et øh, lille overview af hvad der er jeg har købt i år Jeg har købt for ca. 950 kroner Og øh, jeg var ude og købe fyrkeri her den 15. december Hvor jeg både var i T. Hansen, Harald Nyborg og Bilka Og det er første gang jeg har prøvet at være i Bilka Så jeg glæder mig rigtig meget til at se hvordan øh, deres fyrkeri er øh, i videoen her, der prøver jeg at gå lidt mere i detaljer og jeg prøver at unbox så meget som muligt Men jeg kommer nok til at skrive nemvægten hen over skærmen sammen med en lille beskrivelse af fyrgeriet For ikke at bruge for lang tid på at forklare det Hvis vi starter ud her, så har jeg et par rester her for de sidste par år Der har jeg egentlig bare nogle crackling balls øh, Og lidt øh, forskelligt for det store junior så til mange øh, Der er også nogle store og små blitz Samt øh, et par knaldkæder. Så har jeg lidt over en, øh, en halv pakke øh, Mini cracknings for T. Hansen også og en halv pakke øh, heksehyl fra også. Så har jeg nogle af de helt gamle øh, Jatau Detargo heksehyl de gule her med prop. Dem har jeg nok cirka 50 styk sal eller noget, og så har jeg øh, godt tre pakker eh øh, heksehyl fra Jatau fra et par år siden også. Fra sidste år har jeg også et øh, 30 mm fondershot for T. Hansen. Så har jeg en af de her raketter fra Black Magic, Magic Memory, øh, fra det her sortiment fra Hjem og Fix. Og så har jeg en øh, Stevens Klint-raket fra sidste år, en nummer 3, og en Stevens Klint nummer 8 af de helt gamle. Og så har jeg en enkel Equator-raket, samt syv øh, af de her øh, raketter her fra øh, T. Hansen. Så var jeg også i t Hansen Jeg har ikke købt så meget i t Hansen i år, fordi øh, priserne de er ikke specielt gode i år, desværre. Også selvom der er de 20% før jul. Så derfor har jeg købt for under 200 kroner. Og øh, der har jeg altså købt en par cracking balls, øh, to pakker knaldkæder. Jeg kan virkelig anbefale de her knaldkæder, For de er ret sjove øh, og en god øh, afveksling af, af cracking balls, og der er samme antal øh, nem i så har vi det klassiske store junior sortiment for at have en masse sjove smådel gå og fyr af inden nytår. I det her store juniorsortiment for T. Hansen, som I alle sammen nok kender, der har vi følgende ting her. Vi har øh, fontaner, jordsol her, øh, nogle snortop, crackling balls, nogle blitz, der står og blinker. Og så har vi to slags øh, jordsol her, og så øh, de her jumping jacks, 12 stykker. Hvis vi så rykker over til Harald Nyborg her, der har jeg fået 20% rabat, fordi jeg købte den 15. december. Og øhm, jeg vil sige om Harald Nyborg i år, at de har nogle fantastisk gode priser. Også selvom man ikke har nået at få de 20%, så synes jeg stadigvæk, at der er nogle af de her ting, der er helt klart pengene værd. Så øh, først her, der har jeg købt de her Romantic øh, bomberør, 6 stykker. Øh, og dem synes jeg lød meget gode, fordi der både er nogle med flotte farveeffekter, og så nogle med sådan lidt mere fokus på saluter. Øhm, og så har vi de her Fondershots her, som næsten har samme nem som dem i T. Hansen. Og de koster altså en 10 og mindre. Og der er faktisk også to slags i her. Der er en nummer 1 og en nummer 2. Og hvis vi kigger på her, så har vi selvfølgelig heksehyldene. Harald Nyborg er stadigvæk et af de steder, der er bedst kapital til at købe heksehylde. Så det er meget fint, og der har jeg købt 5 pakker. Uh, her der kan I se Fundersjødsene, når de er pakket ud. Jeg har en uh, en nummer 1 og en nummer 2. Og så har vi uh, selvfølgelig de her heksehyl her, som er de samme, som de også havde sidste år. I -Nyborg, der har jeg også købt uh, Stævns Klint i år, og uh, de er simpelthen blevet sat ned siden sidst. Og de koster altså kun 99 kroner nu. Øh, uden de 20%, og det synes jeg er absolut fantastisk. Øhm, dog så har de altså sat nem vægten ned på nogle af dem, øhm, men der er altså også nogle, nogle, nye effekter, og jeg synes de lyder rimelig gode. Vi har 3 nummer 1, 3 nummer 2, 2 nummer 3, 2 nummer 4 og 2 nummer 5. Og de alle sammen har 26 gram i sig, undtagen nummer 4, de har 20 gram. Så altså har Nyborg har sparet en lille smule krudt, til gengæld har de kunne bevare den billige pris, så jeg synes stadigvæk, at Stevens Klint lyder som noget, der er pengene værd. Så blev det Bilka, og i Bilka der har jeg købt det her Dark Spirit Supreme sortiment, som øh, der er også er rimelig mange, der plejer at købe, og øh, jeg har endelig fået lejligheden til at prøve det. Og det var to stykker for 500, så det er altså her halve, det halve af mit budget ligger. Og derfor så håber jeg også at det bliver et øh, rigtig fint sortiment Ja, så fik jeg pakket øh, Bilkast Supreme sortiment ud her øhm, ja Der er to kæmpe store bomberør her Som øh, er på hele 46,7 gram Så har vi øh, i alt seks raketter her, hvor der er øh, de her de er nummer to, de her Og så har vi øh, to nummer et her og øhm, så har vi også en, øh, en fontæne her på 30 gram. Så har vi øh, de her fire batterier her med to af hver. Der har vi 81,6 gram i her med 12 skud, 15 skud med 102 gram, et med 16 skud og 108,8 gram. Og så er det store heroppe med 20 skud, 136 gram. Så øh, det synes jeg ser super fint ud for 500 kroner. Og det glæder mig rigtig meget til at prøve. Og så øh, her til sidst vil jeg bare gerne sige øh, tak fordi I gider se med. Og øh, jeg håber, at hvis I kunne lide videoen, at I giver et like. Og øh, jeg regner også med at lave nogle Nogle testvideoer i år. Det gjorde jeg ikke rigtig sidste år, desværre. Det beklager jeg. Øh, men jeg skal prøve at gøre mit bedste øhm um, ja yeah. og hvis i um, har lyst så er der også en uh, Discord server nede i beskrivelsen som I kan join. Så uh, tak fordi I gad så med. Vi ses.